Læg mærke til det, men kan. Skal ikke skyde. Det blev bolden. Men det er bare ærgerligt, ikke også? Det er bare ærgerligt, ikke også? Det er efter 500 gange, den har fået slag. Er vi ikke inde om det? Den er rimelig syg, den telefon der. Er, Du kan bruge den som skudsikker vest. Jamen, Level 3. har jeg kastet rundt med den og det hele? Ja, du har knippet den, Det mand. er også. Jeg har aldrig slået på en person, ligesom han har slået på den telefon. Og jeg kan godt forstå, at den har fået mange test. Ja, Men rimelig. nu kommer den sidste. Prøv at se, om du kan knække den. Okay. Action. Hvad skal den have? Den der. Eller skal jeg... Hammer. Hvad skal jeg? Lad os se. En kniv, en hammer, eller sådan en motherfucker marmor en, som, hvis I kan høre, Hvad starter du med? den vejer rimelig meget. Den der. Ja, Skal vi tage den der først? Er det godt grafik? det er hurtigt. Okay. Zoom ind. Det var så bordet. Og det var så bordet igen. Simpelthen det går i stykker. Sidste chance. Pas på bordet ikke knækker. Sidste chance. Carsten, kig efter. Carsten. Så skal du se den der, hvor meget der kan i forhold til din. Nu får du se. Giv den. Måske den skal ligge på gulvet. Læg den på gulvet, bro. Læg den lige her. Det er sidste chance. Sanger er jo det. Hammeren. Shit. Okay? Den er solgt meget, ikke også? Den er ikke engang Den er ikke død endnu. Den er ikke engang flækket, mand. Den er ikke død endnu. Men du får den nu er den helt færdig. Zoom ind. Tæt på. Se herfra. Men Kan du se? Carsten, kig efter. Kig højt. Bare film. Den er min hammer. hammer time. Hvad skal jeg tage for helvede?
Har du en oversaget papegøje? Hey! Kom igen. Hvad har jeg lagt med?